Programmet præsenteres af Oddset. Men i årets første hjemmekamp gælder det FC København. Hvad bliver det for en opgave for os? Jamen, kigger man på tabellen, så bliver det en svær opgave. Så er det noget, nummer 1 mod nummer 9. Kigger man sådan lidt væk fra de faktuelle tal, jamen, så er det to hold, der begge to har fået en tilfredsstillende start på foråret. To stærke mandskaber, som har nogle kompetencer, som de hver især skal forsøge at dem op overfor. Og vi vil forsøge, som vi har gjort i de første to kampe, og forsøge at se, om vi kan tage initiativet og spille vores form for fodbold og tro på det, vi kan. Vi har selvfølgelig respekt for FCK. De har utrolig mange strenge at spille på. Men hvis vi bruger alt for meget tid kun på FCK's styrker, jamen så glemmer vi måske det, der er det allervigtigste, det er, at vores eget spil fungerer, så vi kan få de tre point med hjem, som vi går efter. Kan du fortælle lidt om, hvordan truppens status er her efter midtugens pokalarrangement også? Jamen, truppen ser fint ud. Vi er i god form. Den fysiske sektor og sundhedssektoren har lavet fantastisk arbejde hen over opstarten her. Og det ser fint ud. Danny er på vej tilbage. Jamal er fuldt med i træning. Stage er fuldt med i træning. Og så har vi to karantæner i Josep og Elmer Bjarnason. Og det er klart, de to spillere har vi så selvfølgelig ikke til rådighed. Men ellers så er både sundhedstilstanden og den generelle tilstand i truppen rigtig god. Uden at selvfølgelig skal stå og afstå hele gameplanen, hvad skal vi så lykkes med mod FCK? Jamen, vi skal lykkes med at først og fremmest offensivt og blive ved med at spille så direkte og målsøgende angrebsspil, som vi har gjort, hvor vi virkelig får fyldt op i boksen og på den måde får stresset modstanderens defensive organisation. Vi skal forsøge at se, om vi kan udnytte den 3-mod-2 situation, der er centralt på midten, hvor vi har en hel del pasninger i holdet. Og så skal vi selvfølgelig defensivt være rigtig dygtige på FCK's omstillingsspil, som jeg synes, det er det, der har været farligst i indledningen på foråret. Og så selvfølgelig, at de er rigtig dygtige på standardsituationer. Og så har de selvfølgelig en række individuelle kvaliteter, som vi skal forsøge kollektivt at dæmme op overfor. Programmet blev præsenteret af Oddset.